Jeg kan se, at de første spillere, de er begyndt at ankomme her og stiger direkte ind i bussen. Og vi står altså nu alle sammen og venter omkring flere hundrede mennesker på, at Cristiano Ronaldo, han vælger at gå ind i bussen. Nu kommer Pepe, Real Madrid's store stjerne, Pepe kommer gående lige ud og til stor jubel for de rigtig, rigtig mange fans, der mødte op her. Portugisisk TV, de er også til stede her, hvis man kigger her til, de håber på at få et direkte interview med Cristiano Ronaldo. Lad os se, om det lykkes dem. Vi forsøger i hvert fald også. Det er helt sikkert. Nogle af de personer, der står over på modsatte side, de har været her siden klokken 8 i morges. De siger, at de godt nok ved at være lidt stive i benene, men det er det hele værd, når bare det er Cristiano Ronaldo, som de venter på. Jeg kan se ind fra hotellobbyen, spillerne de kommer langsomt triste ned af trappen her på Hotel Marriott. Jeg ved ikke, hvilken sal de har boet på. Men bussen skulle køre her om bare 2 minutter. Så lad os lige prøve en gang at vende kameraet om en gang, og så se, hvor mange mennesker, der egentlig er mødt frem. Altså også personen, der stod her siden klokken 8 i morges. Efterhånden kommer godt og vel 11 spillere ind i bussen, men truppen den er jo noget større. Så vidt jeg ved, så er Portugals trup i dag på omkring 22 spillere. På 22 spillere. Trænerne mangler også stadigvæk at ankomme til bussen. Her kort inden kampstart, der har spillerne, så vidt vi ved, de har spist et lidt aftensmåltid, så det ikke er alt for tunge i kroppen inden mødet med Danmark her kl. 20.45. En kamp, som øvrigt kan følges direkte på P3 med Henrik Lenniger som vært. Og man kan se på den anden side, der står en masse forventningsfulde piger og drenge med Ronaldo-t-shirts, står og venter med mobiltelefonen. Og mens de står og kigger her, der kommer Nani, store portugisiske superstjerne, som har slået sit folder i Manchester United. En lynhurtig kantspiller, som Danmark får svært ved at tage i dag. Han kigger lige ud, har sit skiftetøj med, tasken med. Mon ikke at dagens hovedperson, Cristiano Ronaldo, han vælger at ankomme allersidst, som de kun de helt store stjerner, de kan tillade sig. Det tror jeg, han gør. Men indtil videre, som jeg lige kan tælle her, så mangler vi 6-7 spillere endnu, plus trænerstaben. Nu kommer Cristiano Ronaldo. Man kan høre jubelen, den tager til nu. Og det er ved at eksplodere her på Hotel Marriott. Her kommer han med badevæk kasket. Han kigger ikke ud på publikummet nu. Han står og taler. Et lille nik knyttet til, og så direkte ind i bussen. Så de mennesker, der har stået her siden klokken, de personer, der har stået tålmodigt og ventet siden klokken 8, de fik et lille nådigt nik af den her verdensstjerne fra Real Madrid. Egentlig ikke meget tid, han gav til sine fans her, der har stået og ventet så tålmodigt hele dagen. Det kan jo være, at han kommer ned igen. Det kunne jeg tage næsten fingre på. Og der er folk, der nu er gået ind i bussen. En person er lige gået ind i bussen og bliver direkte smidt ud af security. Der var altså ikke noget yderligere drama. Det var en dreng på en 14 år, som benyttede lejligheden til at springe ind i bussen. Han blev så stoppet i det samme. Og der er altså kampstart her om godt og vel 2 timer.
så må vi se, hvad Danmarks drenge kan gøre ved det her stjernebesatte portugisiske mandskab. Og de ser meget fokuseret op ud op i bussen. Jeg kan se, at Ronaldo har indtaget bagsædet på bussen. Han konfererer med sine medspillere. Og der er også, og det skal det også være, en meget trykket og meget spændt stemning inden mødet med Danmark, som er så vigtigt for, hvem der skal med til EM. Og nu er motor starter på bussen, og lige om godt er vel i kvarter, der lander den her bus altså direkte ud foran Danmarks Nationalarena Parken, hvor de danske drenge møder Portugal. Og herfra siger vi mange tak, fordi I så med. Og så alt muligt held og lykke til Danmark.